Hej sammen. Det her produkt, ikkes, det er en af mine personlige favoritter. Det er en melblanding til koreanske pandekager, som går godt med masser af grøntsager og noget kød, som du selv tilsætter, og noget vand. Og så har du faktisk en rigtig god snack eller bare en god frokost, du kan dele med din familie og venner.